Godt. Vi skal lige have snakket lidt her om det, skal vi se, det økonomiske kredsløb. Sådan. Det økonomiske kredsløb er meget, meget vigtigt for at forstå den måde, man kan sige, økonomien fungerer på. Det er en model for, hvordan de forskellige parter i sådan en økonomisk sammenhæng fungerer i forhold til hinanden. Og det, der er interessant i den sammenhæng, jamen, det er, at økonomien jo bevæger sig i konjunkturer. Det kan godt være lidt svært at fange, men det, som det i virkeligheden går ud på, jamen, det er, at økonomien kan gå op og ned. Der kan være økonomisk vækst i perioder, hvor det går rigtig godt. Og så kan der være økonomisk nedgang, hvor tingene går knap så godt. Og i de her nedeperioder, kan man sige, når økonomien den er lidt i stampe, jamen så er der nogle håndtag, som man fra statens side kan skrue på. Og det er nogle af dem, vi skal kigge på her på det her tidspunkt, hvordan det så agerer med hinanden. Når man som stat sidder og måske er kommet til en lavkonjunktur, jamen så kan man for eksempel sætte gang i noget byggeri. Det kan være, at man vil bygge en ny motorvej, en ny bro eller en anden stor ny bygning. Og hvis man gør det, jamen så tilføjer man nogle ting til det her kredsløb. Dem, der skal stå for at bygge, lad os sige, den nye vej, jamen det er nogle private virksomheder. Det gør staten jo ikke selv. De betaler i stedet for virksomhederne for at bygge. Og i den her virksomhed, jamen der tjener man jo så nogle penge, som staten betaler for at bygge vejene. Og det er klart, det sætter gang i nogle forskellige ting. Det kan være, virksomheden skal handle med nogle andre mindre virksomheder, som den skal købe dens asfalt og hvad man ellers skal bruge, maskiner og så videre. Det køber man andre steder. Og så har man også nogle ansatte selvfølgelig, og det er de private fra de små husholdninger. Og man kan sige, de ansatte tjener penge, de er i arbejde, de tjener måske rigtig godt, mens der bliver bygget. Og så vil jeg sige, så sætter de private i husholdningerne også gang i at købe noget. Det kan være, de køber også nogle andre virksomheder. Det kan være, de tænker, nu skal vi have en ny bil, så låner vi nogle penge i banken også. Og så får vi gang i banken også. Det kan også være, at de husholdninger køber noget helt andet. Og både husholdningerne og virksomhederne, jamen de sender jo så nogle penge tilbage. Det er derfor pilene altid går begge veje i det her kredsløb. Fordi de sender jo nogle ting tilbage til staten. Det kan være skatter, afgifter. Det kan også være moms af ting, man køber. Det samme gør virksomhederne jo. De sender også ting tilbage. De betaler skat, moms til staten. Og på den måde kommer der altså gang i det her kredsløb, hvor der før var lavkonjunktur, jamen så kan man, hvis man sætter gang i nogle store byggerier, så kan man faktisk måske stimulere det her kredsløb til at komme lidt i gang, så man får lidt højkonjunktur igen. Det kan der så være nogle andre udfordringer ved. Så det er ikke altid en løsning at sætte gang i de her ting, fordi det kan skabe nogle andre problemer. For eksempel virksomhederne, de skal jo så handle deres ting i udlandet, og det kan skabe nogle problemer for betalingsbalancen, for eksempel at man handler for meget med udlandet. Det kan være, at man skal købe nye maskiner i udlandet osv. Men det kan også skabe nogle udfordringer i forhold til det, der hedder inflation, at der så bliver for stor mangel på arbejdskraft. Det kan være, at priserne bliver for høje, og så igen, jamen så kan vi ryge ned i en anden konjunktur. Men det er for indviklet at tage fat i det nu. Det vigtigste er at forstå, at de her ting altså har stor indflydelse på hinanden. At når staten for eksempel sætter gang i et byggeri, jamen så stimulerer det virksomhederne, der så får arbejdskraft fra de private, som sender gang i de privates forbrug, går ud og køber ny bil og ny
swimmingpool eller et nyt hus, og hvad man ellers finder på. Og det kan være, at man låner i banken, det kan være, at man bare bruger i virksomhederne. Samtidig så kan staten jo også gøre nogle andre ting. I andre perioder kan det være, at man skruer på nogle regler for virksomheden, der gør det nemmere for virksomheden at bygge måske, eller billigere at ansætte arbejdskraft. Skattelettelse for eksempel kan også sætte gang i det økonomiske kredsløb. Men det kan vi prøve på et andet tidspunkt at tegne ind.